Og en aften, hvor pilotstrejken i flyselskabet Norwegian er forbi, piloterne siger, at de fik de indrømmelser, de vil have. Hvad de? På Krim er de ved at gå i gang med at fejre årsdagen for det, de betragter som genforeningen med Rusland. Lotte Vejlhede er taget tilbage til Sevastopol et år efter. Endelig er der lidt gode nyheder fra Ukraine. Våbenhvilen ser ud til at holde sådan nogenlunde. Men samtidig har Rusland og Vesten bevæget sig længere og længere væk fra hinanden i det seneste års konflikt. Lad os først tage et billede fra de gode nyheder. Det her er fra fronten i det østlige Ukraine blandt de pro-russiske oprørere. Store, tunge våben, eller store dele af de tunge våben, er trukket tilbage, sådan som de skal ifølge våbenhvileaftalen. Men det er tydeligt, at der absolut ikke er tiltro til dem på den anden side. Hvis der er желание, må поднимитесь на высотку, гляньте, стоят и оденьте камуфляж и выйдите. Я не знаю сколько, минут 10, если вы простоите. Потом начнется огонь. Это однозначно. I morgen er det så et år siden, at parlamentet her på den ukrainske halvø Krim vedtog at løsrive sig fra Ukraine og efter en folkeafstemning blive en del af Rusland. Det bliver lige nu fejret på Krim, og det gør det de næste mange dage. Lotte Vejlhede er taget tilbage til Sevastopol, det sted, hvor den russiske flådebase har holdt til i 200 år. Ja, med over 30 medaljer på brystet er den 93-årige veteran i sovjethæren Ivan Grigorievich på vej for at markere 70-året for den russiske sejr i 2. verdenskrig. Jeg hører sig medaljerne, особенно медалью за оборону Севастополя. Sidste år mødte Grigorievich sin nye præsident Putin her på mindepladsen. И у меня фотография есть. Я ему жму, и он мне жмет руку. Dagens begivenhed er derfor samtidig den første i en lang række, hvor folk fejrer et årsdagen for Krims indlemmelse i Rusland. Вот сегодня, когда мы Севастополь и Крым вернулись в Россию, и в нашей душе, в нашем сердце должно быть понятие неприкосновенность этой границы. For et år siden gik disse billeder verden rundt, da russiske soldater og selvbestaltede militser besatte den ene ukrainske militærbase efter den anden. Det var her på Belbek-basen et par kilometer fra Sevastopol, at det kom tættest på en decideret kamp mellem ukrainske og russiske soldater for et år siden. Dengang fik vi lov til at komme ind og besøge de ukrainske soldater, som forgæves forsøgte at forsvare deres base med primitive midler. I dag er basen russisk og umiddelbart lukket for journalister, så vi må nøjes med dette. Er det strandt, at det var раньше украинская база? Да нет, никак не странно. Севастополь был русским городом. Her i Sevastopol er det ikke svært at finde en hyldest til Putin. Langt de fleste her i byen er glade for, at russerne igen har overtaget kontrollen med Krim. Men man kan stadig finde en hissig debat på gadeplan. Украину топчат, рвут. Они не дают поднять голову. Ну что ж это такое? Вот эта женщина говорила все чушь. Нам очень хорошо. Я сама украинка. Tilbage hos veteranen er der kun et håb for Krims fremtid. Я надеюсь, что Крым и Севастополь будут в России навсегда. Lotte Vejlhede, vi så lige et gadeskinneri der, hvis man skulle sige det mere generelt. Hvordan er opbakningen så på Krim nu her et år efter til at være en del af Rusland frem for en del af Ukraine? Jamen, altså stemningen her på Krim, den er præget af, at ca. 60% af Krims befolkning er enten pro-russere eller deciderede russere. Og de er klar til nu i en hel uge at fejre, at de langt om længe er kommet tilbage til moder Rusland efter mere end 60 års adskillelse. Og så hjælper det jo altså også på deres humør, at pensionisterne for eksempel får dobbelt så mange penge, som de fik, da de var under ukrainsk styre. Så er priserne godt nok også gået op, og indtjeningen for turismen er gået ned, men generelt er de glade. Dem, der så ikke er glade, og som føler sig rent over ende af russerne, de holder altså sig mere stille. De siger ikke særlig meget. De er ikke nær så, kan man sige, formuleret, som hende vi ellers snakkede med på gaden. De fleste af dem, vi har talt med, de holder sig for sig selv og siger, at de er bange for at udtale sig kritisk mod Putin, fordi så er de simpelthen bange for at blive chikaneret. Og vi har også talt med en kvinde, fra, som leder en af de få antirussiske tv-stationer på Krim, og hun er bange for, at de får fjernet deres sendetilladelse om en måned.
Men også i Rusland bliver Krim-afgørelsen fejret i en dokumentarfilm Vejen til moderlandet. Fortæller præsident Putin, hvordan han traf den her beslutning om at annektere Krim. Her et klip fra traileren til programmet. Это было между двумя сторонами 23-го. Мы закончили около 7 часов утра. И расставаясь, я всем коллегам сказал, мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России. Крым. Путь на родину. Фильм Андрея Кондрашова. Скоро. На канале «Россия». Og mens Krim og Rusland fejrer, hvad de kalder genforening, så ser Vesten Krim som en uhørlig overtrædelse af international ret. Efter Krim kom så de væbnede sammenstød i det østlige Ukraine i foråret. Derefter nedskydningen af flyet MH17 med 298 dræbte i juli. I eftersommeren fik vi så de russiske soldater sendt direkte ind i de mere og mere hårde kampe i øst Ukraine, efterfulgt af en sanktionskrig og en dyb, dyb mistillid mellem Rusland og Vesten. En tone, der kunne høres hos Barack Obama i går. We are all committed to making sure that we uphold the basic principles of sovereignty and territorial integrity that have been threatened by Russian aggression. Krim-annekteringen blev også begyndelsen på et helt nyt sikkerhedspolitisk klima i Europa. Lotte Meil hed et koldt klima, kan man vel godt sige. Ja, det må man mildt sagt sige. Det er nedfrosset, og den ene toppolitiker efter den anden i Vesten har jo også været ude det seneste år og sige, at der har aldrig været nogen større krise mellem Europa og Rusland siden den kolde krig. Så det er virkelig, virkelig et nedfrosset forhold, og vi har jo også et NATO, som nu begynder at opruste mod øst, fordi balterne er bange for, at Putin kan finde på at gøre det samme ved dem, som han gjorde her på Krim. Så det er virkelig, virkelig et ringe forhold. Og her på Krim, der bekymrer befolkningen sig over, jamen, der er ikke nogen, der tror, at Krim nogensinde vender tilbage til ukrainske hænder, eller at Putin vil opgive Krim frivilligt. Så hvad skal der så ske for sanktionerne? Skal de for evigt være ramt af dem? Altså bekymringen er stor. Lytte fra Lotte Meilhed, direkte fra Sevastopol, og hvis man vil læse mere om Krim, så har Lotte Meilhed også skrevet en artikel, som man kan finde på tv2.dk.